klokken 2 her i toget lige nu, og vi skal til Roskilde og spise frisbeegolf. Ja, og frisbeegolf, det er hvor sådan, det er ikke hvor man skyder til frisbee med golfkøller, det er simpelthen hvor man hvad er det nu man gør? Man kaster frisbee ind i nettet. Så først er det drengene med vores lagerjakker, der skal spille, og så går pigerne ned i parken og hygger, og så bagefter er det omvendt. Så nu skal vi have taget med. For dig, men du vendte ryggen til mig. Du var ikke så populær, noget lykker der. Til mig, men vinden vendte rundt. Nu er vi kommet ud af toget, så skal vi gå. Skal vi gå? Ja, det skal vi, ikke? Ja. Jo. Nu er vi ankommet, og vi har lige prøvet vores faste bane. Ja, jeg fik Ja. det handler altså om at få mindst. Ja. Man skal sådan skyde ind i sådan nogle lidt. Højt at flyve, dybt at falde. Du vil ikke have mig, men hvor du virkelig er med dig. Ja. Du gik i stå, jeg kom endnu. Strålerne af, bestemmer din vinter bare. Jeg var mega swag. Jeg fik 8. Det kan altså bare skyde. Nej, jeg fik 4. Skål. Det er ramt, efter du afvist mig gang på gang med mig. Jeg har brug for dig, men du vendte ryggen til mig. Du var jo så populær. Ja, jeg fik 7, og det gør det. Altså sådan, ikke tabt endnu, vel? Det handler om at få mindst pointe. Ja. Nu skal vi over til posten 3. Ja, jeg er ikke helt sådan 3. Nej. Vi er nået til nummer 5, og jeg fik 6, og jeg fik 6. Skal vi krydse af. Se, vi har sådan en pointtavle. Det synes jeg bare, det er. Så hvem fører egentlig? Det gør du. Nej. Det ved jeg sgu ikke. Hold sammen. Hold. Så skal vi Du er for sent, det er meget en ski. Og vende rundt. Du lød mig ikke, nu står jeg som en bitter. Står i skyggen med solen, der skinner på mig. Det eneste jeg ønskede var, du så mig med nat. Nu kigger du min vej. Du er så klar på mig nu. Ja, du er så klar på mig nu. Efter jeg er blevet til guld. Vi er virkelig varmt. Det er 28 grader. Det er varmt. Og jeg tror faktisk, jeg skal have min strømpebukser af. Jeg har det varmt med den her halster. Og jeg tog den i min pullover med. Det er sgu varmt. Det er en af de varme dage i dag. Nu skal vi også. Hej Elisabeth! Vi filmer det. Vi har Ultimate Jasmin her. You're insecure, don't know what for. Er det? Og jeg har fået 6. Ikke også, Fine? Ja, det lyder ret klart. Men ja. Jeg fik 6. Jeg brugte kun 6 skud. Kun. Så nu er det Fines tur. Og Fine, hun har lige skudt hendes frisbee i vandet. Eller det tror vi i hvert fald. Hun er ret stor søg. Hun har skudt den der lille der med siv. Det ved jeg ikke. Gå ind i sivene, eller hvad? Jeg kan ikke. Nej, det er ikke siv, det der. Det er der med græs. Men ja. Så fik jeg 6 point. Woohoo. Hun kan ikke vente. Jamen, det går rigtig godt, Fine. Hun har lige skudt den ind i siden. Jeg tror, du er derovre! Og Fine har fundet frisbeen. Fedt nok. Yes. Fine er så dum. Hun har revet sig, mens hun skulle løbe efter frisbeen. Ja, det skulle fordi Hun er bange for, at der kommer blodforgiftning. Det er 7, hvor den er sgu da lige her. Okay, 7, den er dernede. Det er nummer 7. Okay, 7, det er. Jeg starter. Har du skrevet 7 på, Mille? Der. Og Fine skyder. Prøv at se. Okay, der er ikke noget hold overhovedet. Ja, det er ret slemt. Der er intet hold. Ja, intet hold. Sådan rigtig for real, hvad? Det er det. Og det er virkelig underligt, ikke? Men jeg ved ikke, om I lige kunne se det, fordi jeg filmede nærmest. Sådan, jeg filmede med det, hvor der var. Den var ansigtet. Men Fine, hun er bange for, at hun får blodforgiftning. Det kan jo være, hvis jeg går her. Ja. Så der kommer snavs ind i mit Ja, blod. og så skal vi op til post 8, og vi skal ind i den her mega scary skov. Flip your hair gets me overwhelmed.
smile at the ground, it ain't hard to tell. Okay, mand, så Skulle du ned og tage den, din tumpe? siger du? Ja, det kan jeg godt. Au, for helvede, prøv at se. Det skulle også et lortested, det her. Jeg har næsten. Jeg er kommet til den sidste post, og Jasmin var lige skudt ned i vandet, så jeg må lige nå at hente den. Og Jasmin sagde, at det gjorde det bedre for mit sår. Men jeg mener altså, det måske gør lidt værre. I kan ikke se det, jeg viser det lige. Vi har lige regnet vores point sammen. Jasmin fik 58, og jeg fik 59. Så jeg vandt 1 point over hende, og det er faktisk ret sygt. 1 point. Og det handler om at have mindst. Ja, og nu skal vi skal også spise madpakker så. Men først skal vi skylle Fie, hvis der er et toilet i nærheden. Vi bruger bare min... Det er sgu da din skyld. Det skulle være din skyld, din nål. Og det kommer ind i mit blod. Der er sådan en lille hudflap der er gået op. Ja. Nå, vi har lige besluttet os for i uge 1, fordi det er jo torsdag. Ja, og fordi på i morgen altså, der har vi sommerferie, og så skal Fine vilde vulkaner om onsdagen. Og vi skal lave vlog, så jeg vlogger. Og hun vlogger også på vilde vulkaner. Du skal bare ikke med. Nej, jeg skal vlogge. Husk at vlogge på vilde vulkaner. Men gud, du ej. Ja. Skal jeg lige nævne, når du kommer? Du er næb. Du kommer Cecilia, Chokolovis, Rasmus Sebak. Det kan jeg ikke huske flere. Nu har vi fået is og alt muligt. Jeg vil tænke, at vi ikke kunne logge, for ellers bliver den alt for lang, den her vlog. Men nu skal vi lige bare hjem med tog. Det er også fint, og så er vi fri, når vi kommer hjem. Og så tror jeg, vi skal i mini-tivoli i aften. Ja. Det der Sankt Hans. Ja. Det er mega fedt. Du nævner lige. Skal vi også logge det? Det kan være, måske. Elevator, vi skal hjem nu. Ja, vi har logget. Så skal vi ud. Undskyld. Ej, til mig, Chassis. Jeg har Elisabeth her, og hun hedder Elisabeth Bjerre på sin YouTube-kanal. Ja, vi skriver det ned her. Gå ind og på det. Ja. Så kommer jeg hjem på skærmen. Vi har både stået toget og turen, og vi går her og er på vej tilbage til skolen i Kvindecykler. Og vi har fri nu.